Hør noget, jeg laver. Fremragende. Ja. Hey, du vil prøve lige at tjekke ind der. Fuck, hvor kunne du hvad er det fritid? Lav trylletricks. Trylletricks? Okay, hvad laver du ud af? Sådan hemmelige ingredienser og sådan noget. Lidt alkohol? Ja. Ja. Skal jeg hjem? Fuck! Shit! Ind i skabet! Okay. Hvad sker der? Så er det gået en halv time, hvis der ikke kommer nogen. Jeg har ikke noget signal herinde, så jeg kunne ikke skrive eller chatte med andre på nettet. Jeg låste helt inden. Det var 4 timer, og jeg føler mig ikke tilpas. Der er gået 2 dage, eller mere, og ja. Jeg ved ikke, hvor længe jeg kan holde ud. Ha, ha, ha.